Der sidder en kvinde på en kuffert i en godsvogn. Det er koldt. Det er mørkt. Så hun kan mere sådan fornemme alle de andre personer i godsvognen, der er omkring hende. De sidder eller ligger eller står. Det er ikke den eneste godsvogn. Der er godsvogn efter godsvogn efter godsvogn efter godsvogn efter godsvogn. Alle sammen fyldt med mennesker. Som kvæg på vej til slagtehuset. Kvinden, der sidder på kufferten, hun hedder Ellen Nielsen, og hun er 56 år gammel. Og hun sidder der på sin kuffert og tænker. Hun ved faktisk ikke, hvor de er. Hun gætter på, at det er i det nordlige Tyskland, men hun er ikke sikker. Og hvor de er på vej hen, det ved hun heller ikke. Jeg tror ikke, det er noget godt sted. Hun er rigtig sulten. Og faktisk, så har hun en humpel rugbrød i sin ene lomme. Men hun gemmer den. Fordi man ved jo aldrig. Sådan starter forestillingen om Ellen Nielsen, en kvinde fra Dragør, der ender med at komme til koncentrationslejr for kvinder, Ravensbrück, i 1944. Det er en af de få historier, som der faktisk også ender så godt det nu kan ende, for hun er en af dem, der bliver hentet i de hvide busser. Og Pernille Stockfeldt har gjort et kæmpe researcharbejde og dykket ned i hendes historie og lavet et meget smukt manuskript, og jeg har fået fornøjelsen af at skal lave det lydbillede, der hører til forestillingen. I aften på Intimscenen. Ja, det må jeg undskylde, det bliver afbrudt af en af de andre, vi skal snakke om i aften. Vi skal nok fortælle mere om Ellen i aften, fordi at nu skal jeg lige møde herr Baron von Løgnhals. Han er fra 1700-tallet, men han er lige landet her i det 21. århundrede i sin tidsmaskine. I kender ham måske under navnet Karl Friedrich Hieronymus von Münchhausen, verdens største løgnhals. Og han vil med sin tidsmaskine-tur komme og fortælle folk en del af de historier, som man kender fra 1700-tallet, men også nogle forholdsvis nye. Og ham kommer vi også til at hilse på i aften. Han har altid lidt travlt, så han er væk, inden man får set sig om, så ja, op mod den blå himmel, ikke? Den sidste forestilling, jeg lige skal fortælle om, den foregår også altid under en blå himmel, og det er en familieforestilling, som Pernille og jeg har glædet os rigtig, rigtig meget til at skal fortælle, eller at spille, fordi at, det er faktisk ikke nogen af os, der har hovedrollen. Det er en gul herre, som ikke kræver så meget præsentation. I kan se ham heromme bag. Han hedder Otto, han er et næsehorn, og han bor på anden sal i det røde hus lige nede ved havnen. Og i aften, der kommer man faktisk til at møde ham, fordi det vil vi gøre i aften, er, at vi vil vise lidt det scenografiske værksted, som scenograf Tanja Bovin, hun arbejder ud fra, så selveste Otto er der også i aften. Og det glæder vi os rigtig meget til. Og så vil vi måske også præsentere nogle af eller nogle af de mennesker, der er med i historien, for eksempel fru Flora og herr Holm, og ikke mindst Viggo og Topper. Hej Topper. Hej Viggo. Hvad har du nu fundet? En skrue? Nej, noget der er meget bedre. En snørebånd? Nej, det er noget der er meget bedre. En muslingskat? Nej, det er noget der er meget bedre. En dåse? Nej, det er noget der er meget bedre. Jeg synes det er noget fjollet noget med alt det samleri. Det er bare fordi din far der er så klog, synes det. Ja. Ved du hvad jeg har fundet? Jeg har fundet en blyant. Og ikke nok med, det er en magisk blyant, du. Hvor har du fundet den henne? Jamen ved du, det er en lang historie. Vi skal lige hjem og tegne et næsehorn, så kan jeg fortælle om. Altså det hele, det startede med, at jeg jo er forelsket i Sille, ved du godt. Husk at komme og se Otto i aften, ikke? Hej. Jo, altså, Sille, hun er jo dejlig. Ved du hvad, jeg tager lige det her med. Nå ja, det er nok en meget god idé.